Dan Byetner har opdaget 5 steder i verden og døbt dem de blå zoner, hvor folk lever længst tid og sundest. Blandt de steder er øen Sardinien i Italien, Okinawa i Japan, Nicoya på Costa Rica, Ikaria i Grækenland og Loma Linda i Californien, USA. På en lille ø syd fra Frankrigs kyst og vest fra Italien ligger den autonome ø Sardinien. Dernede er den højeste koncentration af mænd, der bliver over 100 år gamle. Den generelle befolkning lever i gennemsnit langt længere end nogen andre steder i verden. Det skyldes blandt andet deres kultur, hvor en vigtig faktor er relationen til venner og familieliv, men også deres kost, som primært er bestående af middelhavskostpyramiden, hvoraf de dyrker og fanger det meste selv. Jeg er taget ned til Sardinien for at opleve kulturen og livet dernede, men også for at blive klogere på øen og menneskerne. Morgen, venner. Klokken er lige nu 3:30 om morgenen. Jeg er på vej til lufthavnen, fordi jeg skal nemlig på ferie. Det glæder mig til. Følg med. Så jeg har fået 4 timer søvn nat, og det var derfor, jeg var op klokken 3:30 i nat, fordi vi skulle så tidligere afsted til Sardinien. Vi landede i Alghero. Vi lejede den her lækre Fiat 500, og nu har vi kørt omkring 2 timer, og vi skal køre cirka 3 timer i alt, så lander vi i en by, der hedder Banay. Det kommer jeg til at lære lidt mere om i den her video, fordi det er ikke helt tilfældigt, at jeg er taget herned, fordi det er, Sardinien er et smukt sted. Men der er også nogle lidt vilde ting, jeg ikke ved om Sardinien, så det vil jeg fortælle lidt senere i videoen. Og så har vi lejet et Airbnb helt for os selv med vanvittig udsigt. Det skal jeg glæde til. Vi er netop ankommet til den lille by Banay på Sardinien. Vi tog en lang køretur i bjergene hele vejen herop. Det er en relativt lille by med 3600 indbyggere, tror jeg, bor her. De har en lidt speciel kultur heroppe. De lever lidt af middelhavskost og drikker masser af rødvin heroppe og har sådan et hyggeligt fællesskab heroppe. Vi har lige fået en roomtour på det sted, vi skal bo. Vi har lejet et Airbnb, hvilket har det mest vanvittige udsigt, jeg nogensinde har set. Og så koster det, jeg tror det er 350 kroner per nat, der bliver givet for 2 mennesker. Der kan faktisk bo 4 mennesker, ikke? Så en hel familie. 350 kroner, jeg har aldrig oplevet en udsigt, der er så sindssyg for den slags penge. Så det kommer vi til i næste klip. Så har vi fået en times lang introduktion til, hvordan det her hus det fungerer. Og det er der en grund til, fordi man kan mærke, at det her hus det betyder noget for de mennesker, der har boet her lang tid før. Det er dem, der udlejer dem via Airbnb, og de vil gerne have, at man behandler det ordentligt, så derfor har vi fået en lidt lang instruktion. Og det er også et fedt hus med rigtig meget historie og kultur. Lad os gå ind for at se det. Mi casa, su casa. Det første, man kommer ind til, det er sådan lidt... Jeg mener, det er sådan noget her fra 1800-tallet, og man kan godt se, at det er gammelt, og det er også lavet til en tid, hvor at hvis jeg går ind her, slår jeg hovedet på. Så det laver til lidt det lavere mennesker, men det er fedt, de har renoveret det, bevaret det en lille smule. 350 kroner per nat, og så tænker man, at mag, det ser da mega gammeldags ud, hvorfor vil man betale det? Jeg synes, I skal komme med og se noget af det fedeste fra starten af. Det er faktisk det, jeg heller helst ved. Det er derfor, vi har valgt det her sted, også det er på grund af udsigten, og det er fuldstændig sindssygt. Der er lidt historie inde, jeg ved ikke, om det er noget historie for hvem, der har haft hus, eller hvad det er, men det er i hvert fald fedt. Der er i hvert fald meget historie, og det er bevaret godt, og det synes jeg, det er fedt igen. Man skal være opmærksom på ens hoved. Jeg bor de her steder, fordi at det er gammelt, og det er lavet til små mennesker og rundbart. Det var jeg tænkt mig før i tiden. Der er også gamle danske hus, der er lavet til små mennesker. Vi kommer ind til soveværelset. Master bedroom igen. Jeg kan også mærke, at man træder på de her fliser, eller nogle løse fliser og sådan noget. Men det har sin charme, synes jeg. Gammelt klædeskab her. Hvis man også kigger på bjælkerne oppe i loftet, jeg synes, det giver en enorm værdi. Der bevarer så meget af husets sjæl her, ikke? Som jeg sagde, det er til 4 mennesker, faktisk 5. Har et lille spædbarn, så kan der være 5 her. Ellers er der 4 til nogle unger. Og til forældrene inden, så for 350 kroner per nat, det er billigt. Og det er vel at mærke i sommertiden, ikke? Så har vi toilettet. En skudmærke er lige hyggeligt. Man skal ikke bruge mere, synes jeg. Så. Men jeg gad ikke have sådan et luksus Airbnb, hvor det er sådan noget show off eller nymoderne. Sardinien har så meget kultur og historie, som jeg gerne vil dykke lidt ind i. Og hvis man kommer her, så er det lige preview. Kigger man bare ud her allerede. Wow! Jeg kan mærke, at der bare kommer varme ned igennem de her træbjælker, så det er rimelig dårligt isoleret her, men det er igen en del af husets sjæl. Går man op her, der skal man virkelig være forsigtig. Det er sådan en lille indgang ud til noget fuldstændig vanvittigt. Prøv lige at se på det her. Det er det, man har betalt for. Så det er ikke så meget huset faktisk, jeg var fascineret omkring. Det var det her. Man kan se rigtig meget af den sardinesiske ø her. Solnedgangen, der er derovre, ikke? Så er der også lige det her meget romantisk. Det viste de os også, at om aftenen, så når det bliver mørkt, trykker man her. Og så er der sådan en lille romantisk stemning. Så kan man sidde heroppe og spise morgenmad, og man kan sidde heroppe, og inden man går i seng og nyde et glas vin, eller hvad man nu vil. Ej, hvor synes jeg, det er fedt. Hvem gider have et hotel, når man kan overnatte sådan et sted her i stedet? Altså, det kan jeg virkelig ikke forstå. Så der synes jeg, man får rigtig meget for pengene. Men jeg venner, jeg er virkelig træt. 4 timer søvn. I må se resten af huset i morgen. Vi skal have noget mad nu, og så skal jeg hygge mig. Yeah.
Jeg er med at have noget sol på den her blege krop i dag. Men det er to fra Sardinien. Så skal nok blive godt. Man er vant til her i Bagnæ. Så er det da to her fra Bagnæ af. Vi ankom i går. I dag så skal vi ud og udforske den lille by Bagnæ med ca. 3600 indbyggere. Bagnæ ligger op på en bjergkant af en art, kan man sige, heroppe i bjergene i Sardinien. Det er en lille by med rigtig meget kultur, rigtig meget historie. Den ligger 480 meter over havets overflade, den her lille by Bagnæ. Nu glæder jeg mig bare til at lære lidt om kulturen og lære lidt om, hvad Bagnæ er for by, og lære lidt mere om Sardinien. Så let's go! Og man skal passe lidt på her, fordi vejene er utrolig små, så man skal sådan holde fra hinanden. Og tidligere dag, så var jeg derinde på den café, der bruger internet, for der hvor vi bor, der har vi ingen internet. Jeg har selvfølgelig glemt min solbriller i Danmark, så hvis jeg klemmer øjnene sammen hele tiden, så er det derfor. Tidligere dag, der så jeg en politimand, som bare med den café op på, fordi jeg skulle lige uploade nogle filer og lave lidt arbejde. Så var jeg lige oppe på caféen for en kop kaffe og lige bruge internettet. Så stod der bare en politimand, jeg tror han stod der en time og bare snakkede med de lokale. Så det virker som om, at hvis man er politimand herom, så chiller man big time. Okay, det er sindssygt det her. Det er virkelig flot her. Der er noget med noget våben deroppe, kan jeg se, med en der holder et gevær. Det er meget sjovt, det er sådan lidt en legeplads blandet med noget historisk. Jeg tror, det der står, det er sådan noget, det minder fra nogle afdøde, der måske har kæmpet for Bagnæ i 1. og 2. verdenskrig, kan jeg se. Så er der en soldat med gevær, der peger her. Det vil jeg skyde på, hvis man kigger på datoen, det må være rundt omkring 1. verdenskrig og 2. verdenskrig, det her. Så har vi lige fået et godt glas vin, som er noget lokalt lavet vin. Igen, som jeg sagde tidligere, med antioxidanter i. Så har vi fået en lille forret her, hvilket er noget frityrestegt brød med en form for skinke ovenpå. Og så er der noget gedeost også. Det ser virkelig lækkert ud. Så til hovedretten, der skal være pizza. Lad os lige prøve at smage dem. Det smager virkelig godt. Det er også sygt, at ost fra geder kan smage så godt her. Det smager virkelig foderen. Også brødet, alting. Jeg flytter til Italien nu. Så er det dag 3 af Bagnæ, og i dag så skal vi køre ned ad det her bjerg her, fordi at der hvor vi bor, det ligger jo 480 meter over havets overflade. Og vejene dernede, de er sådan lidt risky og lidt slingy, så det skal vi gøre i den her bandit konebil nummer 1, Fiat 500 XL. Så jeg har rigtig været ude og flot med sådan en lille konebil her. Og Fiat er jo et italiensk mærke, så det passer også fint med den her tur, at jeg har en italiensk bil. Men nu skal vi ned ad de her lidt risky veje, og så skal vi prøve at se, om vi kan finde en strand, noget vand, et eller andet, fordi det er lidt svært, men senere i vloggen, så har jeg en overraskelse til jer, fordi der kommer I til at se rigtig meget vand, rigtig meget strand. Men nu vil vi prøve at se det i dag, og så udforske byen lidt længere nede, fordi lige nu er vi højt op, nu skal vi længere ned. Let's go! Så er vi altså på vej ned af det bjerg her, og som I kan se, der kan både komme køer og geder. Ja, fordi der er rigtig mange geder heroppe. Det er sådan en del af deres kultur, og de er også butikker med geder og alt muligt. Men man skal passe på, når man kører her, og man skal være forsigtig. Nu kan I se, at man kører ud af Bagnæ her. Man skal være opmærksom på vejen, men man får en oplevelse, når man kører på det her vej, synes jeg. Men det er både farligt og oplevelsesværdigt, når man så kører her. Altså, jeg er rimelig komfortabel i min egen kørselsegenskaber på det her, men man skal stadig være forsigtig. Jeg vil sige, nu kan det endelig betale sig, at jeg har fået en drone, fordi nu kan jeg faktisk bruge den til at optage nogle fede skud, og det her, det er exceptionelt smukt sted. Nu glæder jeg mig til at komme ned og nyde vejen ned, og så skal vi se, om vi kan finde noget vand ud og opleve af Bagnæ og generelt. Og så husk én ting, og det bliver jeg nødt til at sige til folk, det er, når I er ude at rejse, så pas på jer selv, fordi sådan nogle steder her, de er ekstremt farlige. Jeg vil ikke nævne en specifik situation, men det er ekstremt farligt. Jeg tager mine forholdsregler. Husk, når I er ude at rejse, pas på jer selv. Nu vil vi køre ned til Santa Maria, og så ser vi den by, den kan vide på. Det glæder mig til. Så har vi ramt Santa Marias strand her, og det er pissefedt. Som nok kan se, så har jeg lige været ude at bade lidt, og det er godt nok mange år siden, at jeg har været ude at bade sådan i udlandet ved en strand. Og ja, og sidde og slikke sol. Jeg har stadig en rimelig bleg krop, men det får vi gjort noget ved nu. Men der kommer lige nogle clips af mig, der lige er ude at svømme med nogle fisk og lidt af hvert. Og nå jo, så prøv lige at se, hvor lækre omgivelser der er. Der er mange fisk, mand.
så er det i dag, der sker noget, fordi i dag så skal vi ud på en bådtur rundt omkring i Bagnæs kyster. Vi skal springe fra klipper, vi skal se en grotte, vi skal se alle mulige forskellige strande, man normalt ikke kan få adgang til i bil, eller hvis man selv svømmer. Og det kan vi på den bådtur her. Det glæder mig til. Vi tager desværre ikke det store kamera med, men vi tager mit lille kamera med, og så filmer vi en del, der er både med dronen og det. Har vi lige været inde og se den underjordiske grotte, og det var sgu meget fedt, udover at der lige blev snakket italiensk halvdelen af tiden, men ellers så fik han lige oversat til engelsk, men det var meget fedt. Den har faktisk en del historie, den her grotte her. Den hedder Grotta del Fico, og det er ved Bagnæ, hvis der er nogen, der skulle have lyst til at opleve det selv. Så har jeg fandme lige klatret ned herfra, hvilket det var nærmest ved at... Det var sgu nærmest ved at slå mig ihjel, vil jeg sige. Så, men nu skal vi springe ud over. Kæft en tur, mand. Hele den vej deroverfra, derop til, og så herop igennem, for at springe ud over her. Not worth it. Not worth it. Så er vi tilbage! Sindssygt det her. Overvej lige det her sted, mand. Noget af her, man kun ser på film, føler jeg. Og så sidder man lige i virkeligheden nu. Nu skal jeg beskrive, at jeg ikke fucking vælter, mand. Nå, jeg må sgu hellere svømme tilbage. Det er rimelig koldt, og der er sådan 28 grader udenfor. Men herinde, det er jo dækket fra sol, så der er bare pisse koldt, mand. Det er ligesom at svømme i de kolde bassin i Lalandia, men det kan også noget. Nu må jeg svømme tilbage. Vores udlejer Antonio, han var lige forbi og fortælle os, der sker et eller andet i byen her i Bagnæ, så nu skal vi se, hvad det er for noget. Han sagde, det var ved kirken, så ciao! Det var så den fest, vi skulle til og se lidt af lokallivet. Det var meget fedt. Så er forretten kommet. Vi har bare taget nogle pomfritter, men det store ved forretten, det er, at vi har bestilt noget frityrestegt brød og en stærk gedde også. Lad os se, hvordan det smager. Nu ser jeg bare en lille smule af det her. Det smager anderledes end noget, jeg nogensinde har prøvet før. Fordi gedeost, det smager også lidt anderledes, men altså, jeg synes, det smager godt. Kameramanden har fået fyldte dumplings med ost og kartoffelmos indeni med noget svampesauce ovenpå. Rimelig lækkert, som er en sardinsk, jeg ved ikke om det er en specialitet, men i hvert fald noget de spiser hernede på Sardinien. Noget deres daglige mad, eller noget de spiser ofte hernede på Sardinien. Jeg har fået en gnocchi pasta med bacon, ost og nogle valnødder ovenpå. Så det er ret lækkert. Det er i hvert fald cremet, kan jeg se. Og gnocchi, det er også en rigtig italiensk sådan en her. Wow. Ja, jeg kan bare mærke, det bliver sindssygt også det bacon, og jeg skal lige prøve sådan en kombi her. Og så lige en valnød med, så vi lige har det hele. Ej, himlen. Det er fandme lækkert. Og bliver det ikke bedre. Det er også lidt fedtet, men nok. Hvor er det lækkert, mand. Vi må håbe, jeg ikke falder igennem. Dengang, at vi blev vist rundt af Antonios kone og ham selv, så havde jeg søn med på FaceTime, og han snakkede engelsk til mig. Han fortalte mig, at lige præcis det her sted, hvor vi sidder nu, der har de en utrolig smuk nattehimmel, fordi der ikke er særlig meget lysforurening. Og hvis I ikke ved, hvad lysforurening er, så er det menneskeskabt lys, som lyser jorden op, som så går op og blokerer for nattehimlen og for, at man kan se stjerner. Men her er der ikke særlig meget lysforurening. Jeg var inde og google det. Der er en lille smule lysforurening, men der er lysforurening niveau 4 her. Og for sammenligning, så er lysforureningen på niveau 7 i København for eksempel. Så det vil sige, at der er en lille smule mindre her, end hvad der typisk er i en hovedstad eller større byer. Så der er niveau 4 her. Lige om lidt,
der slukker vi lyset. Jeg sender dronen om, og så lad os prøve at se, hvor mange stjerner vi kan se. Og de siger, at om 10 år, så kan man ikke se nattehimlen længere, så kan man ikke se stjerner mere, på grund af, at der kommer så meget menneskeskabt lysforurening. Så det er mere at nyde det, mens man kan. Vores forfædre, de så en helt klar nattehimlen, hvor man nærmest kunne se hele Mælkevej og galakser, hvilket var fuldstændig sindssygt, de kunne se det dengang. Så nyde det, mens det er der. Nu får jeg lov til at se det. Tidligere på dagen, så kom vores gode ven Antonio forbi med, hvilket vi troede var en flaske rødvin. Men så kigger man altså lige bagpå, og 96% alkohol. Og så kom han forbi med sådan en... Det lugter af sådan en blanding af tequila og sambuca shots, det her. Hvis man ved, hvad det er, så... Men jeg tænker, den har gylden låg, den her. Lad os prøve at... Det ligner jo rødvin. Skål. Hold da kæft. Jamen, der er godt smæk på. Lad os lige prøve at smage den her. Jeg aner ikke, hvad det er. Men det er sprudt. Okay. Den var der eddermame smæk i. God hjemmebryg. Jeg skal ikke have mere i hvert fald. Jamen, skud til Antonio for at give os de helt stærke varer. Hold kæft, min hals, den er helt... Jeg tror også, der er 90% den her også. Den der, det var sindssyg. Min hals, den brænder. Lige nu, så sidder vi på en mega fancy restaurant, fordi jeg har fødselsdag, så det skal fejres. Prøv lige at se udsigten. Wow. Og nu har vi fået en forret. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad vi har bestilt, men jeg synes, vi skal prøve det. Det ligner en eller anden form for sund leverpostej eller sådan noget. Jeg kan lige prøve at skære den over på midten her. Okay, lad os se, hvad det smager af. Flot mange. Det smager faktisk virkelig godt. Det er synd, der ikke er mere. Det er sådan nogle fancy grøntsager, der er mixet sammen med noget kød. Og så noget sovs på siden af. Det smager virkelig godt. Det synes jeg. Og så er det endda sundt også, tror jeg. Så har jeg fået min hovedret, hvilket er en italiensk pizza med noget skinke på. Og noget pepperoni, tror jeg også, de har smidt på. Og så nogle svampe. Jeg ved faktisk ikke, om de har smidt pepperoni på. Men det ser i hvert fald vold lækker ud. Så under alle omstændigheder, så ryger den ned, og der er også noget peberfrugt på. Og jeg skal lige prøve at smage et stykke, mens vi lige filmer her. Den er ikke skåret ud, så det er sådan en, man selv skal skære ud, den her. Italiener, de ved bare, hvordan man laver pizza. Jeg kan også bare se, at det her, det er noget, der holder. Den er ligesom den skal være. Hold kæft, det smager godt. Der er bare et eller andet med mig og italiensk pizza, jeg ved ikke, hvad det er, men... Og det, prøv at, det er jo ikke kun kalorier, sådan en dårlig kalorie, man får noget. Der er også lidt grønt på, ikke? Så din smag, det kan noget. Så venner, nu er det simpelthen på tide at tage ud og tage et interview. Vores udlejer foran, Antonio, han har simpelthen fundet en kvinde til os, som er oppe i alderen. Hun er 98 år gammel, og grunden til, at vi skal ud og interviewe hende nu, er simpelthen fordi, jeg er nysgerrig på, hvorfor de lever længere end andre hernede på Sardinien, som er en af de blå zoner. Det er virkelig nysgerrig omkring, og også nysgerrig omkring, hvordan er det at leve det så lang tid. Og de lever på en speciel måde hernede i Sardinien. Der er en oversætter med og alt muligt. Jeg har ikke prøvet noget lignende, men altså i og med, at jeg har en podcast og sådan noget, så er det jo meget godt skilt at kunne stille nogle spørgsmål den vej igennem, så det glæder mig til. Wow, der er meget sjældt i huset her. Hello. My name is Mark. Yeah, 99. Okay, 99. Okay, 99. Hello. Mark. Great to meet you. Okay, so it's not Italian, it's Sardinian. No, it's not. The old people, they speak Sardinian. Can you start up by telling her thank you for letting me into her home? Quindi devo prendere il bravo. So my first question is, have you always lived here in Sardinia? Yes. What have you been doing for work these years? No, no, era agricoltura. Agriculture. E tabaccaio. La coltivazione del tabacco. Del tabacco. Come Gianna? Taggi dubili. Taggi. Are you still working? No, adesso no. Adesso non gioia di tutti. Tutti no. La famiglia sposata. Chi discanti gente di niente, questo sponsor.
Jeg skal tage et fotografi, og stå på limit. I må, man kunne sådan, man kunne sådan noget, og så må man kunne lide noget bare. Nå, man bager det. I må tage sådan noget. Sådan noget. This is the tobacco company. They used to work when they were really, really young. So like 20, 25 years old, okay. They were where they used to work. What is the most common food you have eaten your entire life? Oh! Polenta, pasta asciutta, pizza di cow. Okay, so not a lot of meat. Not lots of meat. Why do you think you have lived for so long? Una vita sana. Devi un po' di massa degli anni. Gli scosa d'antica, sta mancando ben sai. Quando troppo sono necessitati in cipuri. Povoleza. E poi senza mappai uno. È traballo mera. No, traballo mera, no, a vero. No, si dice, te macchiamo. Andiamo a traballare. Devi scappare da traballare. Cantando ci fosse un po' corone 71. Con l'altro altro. Quando vento sa festa di... Del giantantulli, l'altro, ma con l'altro, non si può sapere tutto fuori nella saici. Tu dici che cantano stene? 27. A 100. Thank you. 98. Certo, l'inglese non riesce a negare. Why do you think Sardinians live longer here than anywhere else in the world? Da cos'è? Sabine è morta adesso, non ci andiamo. Vero. Ognuno per me, Sabine ci dona. Si beve bene, si è morita. A chi ne andare, va per normalmente e andare a sudare. Ti gradisci? Yeah, if I want one, yeah, sure. So what is it? What is it exactly? It's to protect you. It's to protect me. Okay. Yes. Thank you so much. What is your take on the meaning of life? È un po' travagliata. Le staici. Sì, però ci dà per il nostro. Lo metti lo sbio sui giornali, sa fotografia. Questa è Francesca. Tiene da un'altra. Thank you. And this is also for protection. Okay, thank you. I will take them with me to Denmark. Yeah. Do you have any good advice for young people for a good and healthy life? Una stiparca, e poi avons. Attente, sposato, sapere questa droga. That's a good advice. How much does family mean in Sardinia? De tutto. Mi si sposara, mi sono cogliato, mi sono 51, mi sono 52, mi nasce Pinuccio, questo mi più, si più da, e ti ho nai da, malaria. E il dottor Scroppo mi dà una, però di ascoltare, ha proposto un fatto di ascoltare dei dottori, Castella. Comunque di Pinuccio, però è troppo sa libertari, questa libertari pure. Altro non stai andando a ICI, proprio a contatto con questa gente. Do you remember anything from your childhood? Ma dice su giovo nostro te punti. She remembers everything, yeah. Okay. Italia, i sonzi, lo so. Davvero? What about World War II? Do you remember anything and how did it impact you? I think I'm going to go to the port. I'm going to go to the port. Mi sono parecchio sudi, 13 e 3, 8, non punti 8 anni, punti a 3. I nonni, quando i nove della vista, in tante seconde stazioni, in cune, anti-betaus bombas, come anti-betaus bombas, anti-spuntaici in terra, tanti, però noi, poi morto in guerra,
If you had to give your younger self a piece of advice, what would it be? Poi s'altra voi Teresina Mo, su babbo Maestrellina. Ma anche zia Anna lavorava là. Io stasera da così cavo a trabalà. Beh, zia Anna Gavino. Anna Gavino. Trabalà se la va con musica. Ma c'è quattro distinte, se vi la più. Si interrietta di noi, se non si fosse scampagnolo, da andare a trabalà. Do you think the world was a better place when you were young than it is now? No, secondo me ci contiamo, non ci contiamo. Se contentiamo stesso vamo. Noi veniamo sbagliando su. The last finishing question is, does life really go as fast as people are saying it is? Tanto, però mi sa da con gli aiello. Sono verso 24, ha per sposarsi 51. Thank you for your time. Come te che dia. Thank you very much. Så har jeg altså lige været inde og snakke med en 99-årig gammel dame fra Sardinien af, hvilket var utrolig inspirerende og lærerigt at høre om også. Så det havde jeg ikke troet, at jeg skulle interviewe en person, der var 99 år. Og det var også bare lidt alt den her oplevelse, vi har haft nede i Sardinien. Hvorfor bliver folk så gamle hernede? Og man kan jo høre lidt, at det er jo den der middelhavskost, de spiser nede i Sardinien, som er med til at gøre, at de lever længere tid, og så også, at de arbejder hårdt, og de kommer fra ingenting af, og så den kost, de spiser. Det tror jeg, det har rigtig meget at sige i forhold til, hvor lang tid de lever. Og så tror jeg også bare, det har noget med at gøre med mentalitet, og også det der fællesskab, de har, det kommer hun også meget ind på, at fællesskabet er utrolig vigtigt. Behandle dem, der er omkring dig, rigtig godt. Det var et af hendes råd til mig og til jer unge mennesker, der sidder derude. Så det tager jeg også med mig herfra. Og så har jeg fået en masse kort, der skal beskytte mig og gøre måske, at jeg lever længere tid, så det var spændende. Nu så skal vi ud og spise noget mad, og det glæder jeg mig til. Få noget middelhavskost, det bliver rigtig godt. Jeg er endelig kommet hjem nu, og det har været en vanvittig dag med fede oplevelser. Jeg lægger et link nede i beskrivelsen til det sted, vi har været henne i dag, og den bådtur, vi har været på, det har virkelig været en lang dag og virkelig en fed oplevelse. Lækker lige at komme hjem og få et bad. Jeg har fået en del skrammer, jeg er blevet en del solbrand, men det har været det hele værd. Hvis I kunne lide den her video, så husk at give den et like, smid en kommentar, og vigtigst af alt, sub til kanalen. Så jeg håber, I kunne lide det. Hvis I vil have, at jeg skal rejse nogle flere steder hen og give nogle travel guides eller andre ting, så skriv ned i kommentarfeltet. Tak fordi I så med. Jeg har været jeres vært, Marcus HD. En hvid skjort, og jeg tuner ud nu. Vi ses.